Lunchlægger. Bente, hun skræmmer mig kraftigt med meget. Mit navn er Bange, og bange er hvad jeg bliver. Jamen fuck dig, din fie. Vi taler pænt. Ja, men helt til sidst. Den der. Ja, men så kan du kraftigt med tage nøglen selv, vi skal have så Nej, meget for fremad. helvede! Jeg kan bare tage den ud af dit røvhul, vel? Nu er det dig, der ejer, mand, af den nøgle der. Bare fordi jeg kan godt love det, for jeg bruger ikke min medkit på dig, mand. Så du måske finde dig. Ej, hallo! Bente, hun er sur. Fede dyr. Bente er lige bag. Nej, okay, Bente ignorerer mig. Ej, Bente. Jeg troede hun var tættere på, men hun kastede sgu da en fucking kniv efter mig. Hvad kan hun kaste? Ej, jeg magter det med. Sindssyg kælling. Ja, hvem er det lige, der er dygtig her, mand? Hun boller mig. Taber, man. Det er sådan ovenpå, jo. Forestil jer, hvis Bente egentlig så den video her. Fuck, hun må blive sur. Nå, jeg skal ikke høre den i Bente Simon. Det kan kraftigt være sjovt, mand. Øj. Men fanden er alles mamma? Førsten der... Husk, er det en af dine iranervenner, der Førsten der er en fucking københavner, der er joined, man. Hun kommer! Løb! Nej! Ej, nu må du sætte dig sammen, Muffin. Nej! Er hun hurtig? Fuck, hun er fan. Fede... Nej, jeg kan ikke lade være. Fede dyr. Førsten, jeg kan godt finde dig, fordi Sigge han løb. Og der var du. Ja, Fusse! Vi har brug for en atlet på holdet. Jeg er nede. Ja, der ligger han sgu dø lige her rundt om hjørnet, mand. Ja, må du være, lad ham ligge, mand. Hvad fuck er det her? Førsten der, det er sådan der jump bucket, mand. Er det en stress? Lykke. Ej, jeg ser os lige dyrten, der ligger der. Den donut, det holder sig sgu da godt. Jeg kan kraft med at høre hende helt i nakken, mand. Det er lige så hårdt, når de rejser sig. Maffe, hvad vil du gøre, hvis du fandt en kremlins ind i det her spil? Har du kendt noget, du ikke? Fuck, jeg ville æde den kremlins der, mand. Det hedder sgu da ikke en kremlins, altså. I må sgu lige tage over, ikke? Der er sgu da en kremlins, det er sgu da... Ej, han så... Ethan Bente, hun er altså på vej, kan jeg høre. Ja, men hun er sgu da efter mig. Nå. Det lyder som om hun er lige bag mig. Hvad er hun efter dig? Ej, så skal jeg væk. Det er kraft med efter, du ved, man har lige købt den nye fragrance der, man. Er hun ikke? Hun er lige der! Nej, hun er sgu da ej! Okay, der er hun der! Nej. Jeg har været her 15 gange, mand. Jeg vil bare lige sige, at jeg kører med en smooth 22 for FPS. BB. Hvem fanden er det, der har været herinde? Ej, ved du det? Sigge, det er dig, der har bare misset det. Det lå på bordet midt i det hele. Ja, det var fordi, det var fordi Bente var lige bag mig, så jeg var nødt til at gå videre. Altså. Watch and learn. Okay. Jeg løb derop. Ej, det er ikke i orden. Nej, det skal ikke orden. Eller hvad som sådan ikke kunne åbne den, pisset. Ja, er du klar? Sigge, jeg mener det. Det er kraftedeme ikke i orden. Du skulle fucking skamme dig. Se, jeg var lige ved at dø der. Sigge, Bente er i numsen på mig. Men, hallo, er hun ovenpå? Nej, ja, lige om lidt er hun. Jamen, jeg er ovenpå. Jeg skal først få et andet sted. For helvede! Okay. Hallo! Hallo? Hvad? Sluk for lyset. Hvordan gør det? F. Gemt om bag et bord, eller så kan du ikke se det. Guess what, guys? Yes! Hallo, så skal vi bare... Nej! Ja, fuck ham. Ej, hallo! Hun ved, hvor vi er først.
Ej, der kan vi ikke komme ind. Mums. Ja, men Bente er sådan lige til min højre, så... Jeg venter til præcis der. Hallo! Nej, hvorfor er hun efter mig? Yes! Nej! Hallo! Fusse løb til for helvede! Hvad? Hun er fucking hurtig! Vores far, hun kan kraftedeme ikke se nogen, hun kan ikke finde vej. Men Sigge, hvis du er healed up, Fusse, så kan vi nå det. Ja. Ja, jeg distracter hende. Der er noget, vi aldrig fik Coldway af, Keen. Nej, men det er fordi, vi er bare bedre. Okay, I skal kraftedeme skynde jer, mand. Hvorfor? Nå, vi er lige her. Kom nu, Maffe, for helvede. Det er i orden. GG, easy. Vi kan ikke stå på holdet, man. For satan. Hold det kæft, mand. Sigge er nødt til at bare det helt med de døre der. Lortespil. Ja, selvfølgelig, altså. Enig med Fusse. Fucking lortespil. Skal vi ikke Fortnite? Ja, tak. Ja.